til sidst blive lidt spirituel i min tankegang. Endelig ikke for dybt, men lidt. Jeg tror på magi, mystik. Jeg tror på sjælerejser. Jeg tror på reinkarnation. Det er ting, der har ændret min personlighed signifikant over de sidste 10 år. Jeg har ikke gjort det frivilligt. Jeg er meget macho. Har hele mit liv ment, at jeg var alene mod verden. Og opført mig derefter. Til my creator giver mig hak i tuden, et los i nosserne, slår mig ned, jeg dør, fordi nu handler det om at finde ud af at leve. Det betyder, at jeg føler mig meget mere fri. Det er jo vidunderligt, det har jeg jagtet forgæves i hele liv. Det er fuldt foræret. Og det sidste, jeg gerne vil kaste i sindet på jer, og det må I så selv vurdere, er vores identitet der, hvor vi kommer fra? Eller er vores identitet der, hvor vi mere eller mindre desperat er på vej hen?